Samira, velkommen til. Dejligt, du Tak, stiller op. Mange tak. Du er økonom, uddannet fra Københavns Universitet, og så er du gift og har 2 børn. Jeg mindes faktisk, det er en dreng og en pige, fordi jeg har stødt på dig et par gange. Og så er du medlem af Folketinget, som vi også har sagt her for lidt siden. Du er medlem og repræsenterer de radikale Venstre. I din fritid, der kan du godt lide at strikke, og du ser film med dans, når der er tid til det. Og Gift ved første blik og andre reality-programmer. Det er også en god måde at slappe af på. Præcis. Samira, du har 2-3 minutter til at fremlægge dine mærkesager for den her runde. Værsgo, ordet er dit. Mange tak. Og tak fordi at du stiller op, Asmar, til det her for sådan en late night omgang. Og tak til jer, der kigger med derude. Mit navn det er som sagt Samira Narva, og jeg sidder i Folketinget for Radikale Venstre. Det har jeg gjort siden 2019. Noget af det, som jeg går til valg på og har haft kæmpet for i de forgangne 3 år, det er, at vi simpelthen får løst den altoverskyggende klimakrise. Altså, vi står over for en klode i brand. Vi står over for at give en dårligere klode videre til den næste generation, til vores børn. Og når jeg kigger på mine børn og på et eller andet tidspunkt forhåbentlig også får nogle børnebørn, så har jeg jo et håb om, at de kommer til at leve i en natur og et klima og miljø med en masse biodiversitet, sådan som vi selv har været vant til. Så det er ligesom en altoverskyggende krise, som det er ret væsentligt for mig, at vi får bugt med. Så er der uddannelserne, som jeg også har som en mærkesag. Vi er nødt til at have nogle stærke uddannelser. Det nytter ikke noget, at partier gerne vil skære på uddannelserne, halvere kandidaten, fjerne det 6. SU-år, eller luk uddannelsespladser i de store byer, fordi uddannelse det er vores råstof her i Danmark, og uddannelse det er også nøglen til, at vi får en bedre social mobilitet i samfundet, når vi har gratis uddannelse, når det er, at vi har muligheden for SU. Og så vil jeg som en tredje mærkesag, fordi det har en rigtig politiker åbenbart 3 mærkesager, så vil jeg nævne lige muligheder. Uanset hvad baggrund man har, uanset hvad man kommer af, herkomstmæssigt, etnicitet, familiebaggrund, økonomisk baggrund, social baggrund, så skal man i det her samfund have de samme muligheder for at udleve sit fulde potentiale. Hvis der er en dreng, der går og drømmer om at blive sygeplejerske, så skal det ikke være sådan, at samfundsnormerne sætter en stopper for det. Hvis der er en lille pige, der går og drømmer om at blive direktør, så skal hun ikke have sat en stopper for det. En kvinde, der går med tørklæde, skal selvfølgelig heller ikke sende 60% flere ansøgninger for overhovedet at komme til en jobsamtale. Så lige muligheder og en anerkendelse af et mangfoldigt samfund, det er et stærkt samfund. Det er de 3 ting, Asmar, som jeg vil nævne som sådan hovedtemaerne, og så ligger der jo alt derimellem. For det er noget af det, som jeg også bare lige som det sidste vil knytte på, det er, at de seneste 3 år, der har jeg jo siddet som mit partis beskæftigelsesordfører, retsordfører, ligestillingsordfører og grundlovsordfører. Så det er jo primært de områder, jeg har forhandlet og arbejdet politisk på, men selvfølgelig repræsenterer jeg hele partiet og har en bred, jeg svarer bredt på de spørgsmål, kritiske eller venlige, du nu måtte komme med og seerne til med os. Nå, tak skal du have. Det var meget sådan gennemsigtigt, synes jeg i hvert fald, overskuelige mærkesager. Det er sådan, at vi inden du kom, har lagt op til medlemmerne og stille de spørgsmål, de synes var interessante. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at de radikale Venstre har været utrolig populære i gruppen muslimerne til stemmeboksene. Og at vi ved sidste valg, der lavede man et meningsmåling omkring, hvad er det medlemmerne egentlig stemmer. Der er jo over 25.000 medlemmer i gruppen, hvor radikale de scorede ret stort. Det var det største parti i muslimerne til stemmeboksene. Den her omgang, der ser det ikke ud til, at medlemmerne har tillid til jer. I er faktisk kommet langt under det, I scorede sidst. Altså ud af mere end 14.000 stemmer, 1.400 stemmer, der er I måske nede på noget af 30, der vil stemme på de radikale Venstre. Hvordan har du det med det, Samira?
Jeg kan mærke, at da det var, jeg sagde til mig selv, at den meningsmåling, den vil jeg ikke gå ind og påvirke, så burde jeg måske have gjort det alligevel. Bare for at komme op på 35 i stedet for 34 stemmer. Men det er stadig 1400, Nej. der har stemt. Ja, nej, prøv at høre. Jeg er helt med på, altså man kan kigge på, du kan kigge på meningsmålinger, du behøver ikke kigge ind i den her gruppe. Det er jo sådan set også, her kan man også lave en meningsmåling, du kan også se bredt på meningsmålingerne. Mit parti, Radikale Venstre, står ikke sådan skideskarpt. Jeg tror, det har noget at gøre med, at når man tager noget magt, når man tilegner sig noget indflydelse, så er der rigtig mange forventninger. Og vi arbejder jo efter bedste evne. Jeg arbejder efter bedste evne med de mandater, jeg har i ryggen. Det er 14 styks lige for tiden. Og alle her vil jo nok vide, at det kræver 90 at få et flertal for sin egen politik. Men med de mandater, vi har i ryggen, så knokler vi jo benhårdt. Og hvis man har en forventning om, at de ting, som vi gerne vil i Radikale Venstre, altså hele vores politiske plan, altså hvis man har en forventning om, at alt det her det bliver til virkelighed, fordi vi synes, at det er vigtigt, så er det jo klart, at man bliver skuffet. Fordi der er jo det her mandatarbejde. Du siger du, at I arbejder, eller har arbejdet efter evne og gjort jeres bedste. Så jeg vil lave en lille leg med dig i forhold til, hvad er det for noget, som gruppens medlemmer interesserer sig for, at vi tager nogle politikområder op, og der skal du svare ja eller nej til spørgsmålene. Er du klar til det? Jeg er klar. Så prøver vi det. I forhold til det Radikale Venstre, skal reglerne omkring statsborgerskabet så rulles tilbage? Ja, dem der er blevet introduceret i den her valgperiode, dem der er blevet strammet. Mm-hmm. Ja, er du sindssyg? Ja, de skal rulles tilbage, og der skal lempes på statsborgerskabsreglerne. Så vi er enige om, at reglerne omkring statsborgerskabet, som er indført, den skærpelse, de krav, der er blevet tilføjet, de skal rulles tilbage. Det vil Radikale Venstre gerne have. Ja. Godt. Skal der indføres et tørklædeforbud i grundskolen? Nej, det skal der ikke. Skal man trække støtten fra muslimske friskoler? Nej, ikke hvis ikke der er noget at komme efter. Det er jo en privatskole, en friskole som alle andre. Er ghettoloven diskriminerende? Ja. Ghettolisten, den udarbejdes med det afgørende kriterium, at etnicitet er afgørende for, at man er med til at gøre sit boligområde som en ghetto. Så det er til en svær ghetto. Ja, til en svær ja, til en hård ghetto. Ja. Hård, ja. Skal den ukrainske særlov gælde alle flygtninge i Danmark? Ja, hvis den havde gjaldt alle flygtninge, så var der slet ikke nogen grund til særlov. Vi har accepteret asylcenter i et afrikansk land? Nej, ikke sådan som det er på bordet lige nu, fordi det der er planen med det her Rwanda, som lige nu er på alles læber, det er, at de flygtninge, der kommer til Danmark, de skal på et fly tilbage et andet sted hen, og det skulle så være Rwanda. Det der er tanken i Radikale Venstre, hvis man skulle lave noget sammen med de andre europæiske lande, det er, at i stedet for at folk de kommer til Danmark, søger asyl, og så bliver fløjet tilbage et sted hen, eller bliver afvist, så skulle man så få sin ansøgning kigget igennem i et modtagecenter. Hvis nu der kommer hungersnød, klimakrise i nogle nordafrikanske lande, så i stedet for at de søger mod Danmark og søger asyl, så kunne man jo godt have et modtagecenter i Nordafrika. Så Radikale vil ikke afvise et modtagelsescenter i et afrikansk land, hvis blot der er et EU-stempel på? Ikke på den måde, som der bliver diskuteret om det nu, fordi det er den afgørende første spørgsmål. Lige nu er der ikke et EU-stempel på. Nej. Men ja eller nej, vil Radikale Venstre acceptere et modtagelsescenter i et afrikansk land med et EU-stempel på? Et modtagelsescenter, som overholder menneskerettighederne, som har EU's opbakning, ja, men ikke et asylcenter. Okay. Giver det mening? Det er en ret væsentlig forskel, nemlig fordi et asylcenter, der vil man jo sige, flygtninge, der er kommet hertil, dem sætter vi på et fly til et andet land. Den går ikke. Men det Radikale, vi kommer tilbage til den. Vi tager lige resten af ja-nej-spørgsmålene her i første omgang. Skal de danske børn og deres mødre hentes hjem fra lejrene i Syrien?
Ja, og jeg er rigtig glad for, at en stor del af dem allerede er kommet hjem. Vi skal også Men ind der i er Syrien. stadig Der er 4 5 børn, børn. 5 børn, fem børn, ja. og deres mødre Vi skal stadig have i dem hjem. Syrien. Mm. Ja. Skal blasfemiparagrafen genindføres? Nej. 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 Vil I indgå i en regering hen over midten? Det afhænger af politikken. Altså, hvis en regering hen over midten ikke leverer god politik, så kan det være lige meget. Men jeg er ikke bange for en regering hen over midten. Men hvad er midterpartierne for dig, Samir? Nu er vi færdige med spørgsmålet. Hvad er midterpartierne for dig? Hvis Radikale skulle indgå i en regering hen over midten, så er der jo tale om eventuelt Socialdemokratiet, der er tale om Konservative, der er tale om Venstre, der er tale om Liberal Alliance, og så rosinen i pølseenden, havde jeg nær sagt, Moderaterne. Hvordan ser deres udlændingepolitik ud? Den er jo ret stram. Ja, midterpartierne for mig, det er Radikale Venstre. Det er et midterparti. Og så tænker jeg egentlig også, at Moderaterne og Alternativet er nogle midterpartier. Jeg kan godt være lidt skeptisk over for Løkke med den historik, han har, men lad nu det ligge i forhold til, hvad han præsenterer politik i dag, så er han ret midtersøgende. Men det er jo det politiske projekt. Altså, hvad er det politisk, man kan nå til enighed omkring? Det er det, der er det afgørende. En midterregering bestående, eller en regering hen over midten bestående af Socialdemokratiet, Danmarksdemokraterne og Pernille Vermunds Nye Borgerlige, altså det er et no-go. Jeg kan slet ikke se, hvad Søren jeg skal blive enig med dem om. Det første eksempel, du selv nævner, og du siger, det handler om politik. Hvordan synes I selv, det er gået med en socialdemokratisk regering, som I har ageret støtteparti for? Der er kommet stramninger på statsborgerskabsregler. Der er stadig danske børn i Syrien, der skal hjem, som man ikke vil hente hjem. De har udviklet PTSD. De er faktisk i livsfare, siger mange af lægerne, som har undersøgt det her. Vi har stramninger på stramninger, som I faktisk i Radikale har lovet jeres vælgere, at I vil være garant for, at det ikke kom på banen. Jeg har været hen og lyttet til den video, du har lavet i Muslimerne til stemmeboksene ved sidste valg, for at forberede mig også til det interview i dag. Og der sagde du ret stolt, at du vil glæde dig til, at Socialdemokraterne kommer til at føre radikal politik. Er I ikke blevet taget ved næsen, hvor at de radikale har ført socialdemokratisk politik, og bare ageret støtteparti, sagt overhovedet ikke har kunne formå at sige fra over for de socialdemokratiske stramninger, og det, at Mette Frederiksen faktisk er gået til højre for at vedtage love, hvor I bare har ageret støtteparti og nikkedukker, vil nogen mene. Hvordan har I det med det? Altså, alle de gange, jeg har stået på Folketingets talerstol, og Morten Messerschmidt, Pernille Vermund, Mette Thiesen har sagt til mig, tillykke. Endnu en gang har Radikale Venstre formået at hive Socialdemokraterne i en mere lempelig retning på udlændingepolitikken. Det kan jeg altså, de tilfælde er der en del af. Og det er bare for at sige, Asmar, at du og dem, der har stillet spørgsmålet her, har jo ret i, at vi ikke er i mål med alt det, vi gerne vil. Ellers var der ikke nogen grund til at stille op igen til Folketinget. Så kunne jeg jo bare finde et arbejde, der kun var 37 timer om ugen, og se mine børn en masse, og kysse på min mand osv. Men grunden til, at jeg er her stadigvæk, det er, fordi vi er simpelthen ikke i mål. Men vi har fået lavet en del lovgivning om. Du peger på, at det ikke er alle børnene, der er kommet hjem fra Syrien. Det er rigtigt. Men der er en del af børnene, der er kommet hjem, i øvrigt sammen med deres mødre. Det ville Socialdemokraterne ikke være med til, indtil at vi ligesom satte foden ned og sagde, det her, det vil vi. Men hvorfor har I ikke fået de sidste 4 med hjem? Jamen det er fordi, at der er nogle ting omkring statsborgerskab, som gør, at Socialdemokraterne simpelthen har svært ved at acceptere, at de skal med hjem. Og det er jo en kamp, som vi fortsætter med. Og hvis jeg må fortsætte fordi nu remsede du en række ting op, som vi ikke er i mål med. Hvis jeg så bare må remse et par ting op, som jeg selv har haft en aktie i faktisk, at vi er noget i mål med. For jeg ved godt, at hukommelsen i politik er kort, men noget af det første, vi gjorde, det var jo at annullere den tidligere regerings sænkelse i det, der hedder integrationsydelsen. Den skulle sænkes med yderligere 2.000 kroner. Det er en ydelse særskilt til flygtningefamilier, nytilkommende til Danmark.
Den skulle sænkes med yderligere 2.000 kroner. Vi fik stoppet den sænkelse, plus jeg sad selv i forhandlingslokalet, vi fik den forhandlet op til et plus på 2.000 kroner. Det er altså en meget konkret økonomisk støtte til de familier og til de børn, der er i de familier. Så er der Mint. Jeg ved ikke, hvor mange der kan huske Mint. Den thailandske pige, som blev integrationsvurderet, sendt ud af landet sammen med 83 andre børn. Den integrationsvurdering, den er væk fra lovgivningen. Mint er tilbage i Danmark sammen med sin familie. Vi havde inviteret den ind i Folketingssalen. Det er målrettet 70 familier, ikke? Den lovgivning. 83 Men 83 børn. Så har radikale jo været forslagsstillere og fået vedtaget lovgivning under Helle Thorning-Schmidt, der gør, at Aya i dag og Mariam i dag bliver taget ud af deres velfungerende liv, syriske flygtninge, og placeret på udrejsecentre. Det er jo en lovgivning, som de radikale har fået vedtaget under Helle Thorning, og som jeg godt ved, at man har stillet forslag om at få den fjernet. Men allerede dengang under Helle Thorning, der blev man advaret om, at man ikke skal lave sådan noget lovgivning, der kun gælder midlertidig ophold for flygtninge i Danmark. Altså, det kan godt være, at I så har lempet for 83 familier, men her er der en kæmpe gruppe af særligt kvinder, unge piger, der bliver ramt. De bliver taget ud af deres velfungerende liv, fordi de kun har midlertidig ophold i Danmark på baggrund af et lovforslag, som de radikale stillede og fik indført tilbage under Helle Thorning-Schmidt, og som i dag er placeret på udvisningscentre, fordi man skal genoptage deres sag. Hvordan har I det med det? Det er sådan, at de syrere, der er kommet til Danmark, der er mændene personligt forfulgt, fordi de kan risikere at komme i Assads hær, og derfor så får de ophold i Danmark. Så er der kvinderne, dem sender man tilbage til Syrien, fordi man vurderer, at Syrien er sikkert. Og det er jo helt hul i hovedet. Det er forkert at sige, at det var Radikale Venstre, der stemte for den lov. Permanentgørelsen af den lov, den blev lavet med Lars Løkke og Inger Støjberg. Men det var permanentgørelsen, som der blev lavet med den nye regering. Men inden den blev permanent, det blev bare for at tydeliggøre det, var det ikke de radikale, der stillede det lovforslag og fik den gennemført under Helle Thorning-Schmidt, inden Lars Løkke-regeringen overtog og gjorde den permanent? Den lov, den hedder 7.3 i udlændingeloven, den paragraf der, og den blev indført under Helle Thornings regering lige i forbindelse med, at der kom et stort indryk af flygtninge til Danmark. Det er helt rigtigt. Flygtningenævnet så anderledes ud på det tidspunkt, og Danmarks vurdering af, hvorvidt der var sikkert i et land, så anderledes ud på det tidspunkt. Og da Lars Løkke kom til med Inger Støjberg i spidsen, så ændrede man flygtningenævnets sammensætning, sådan så at de mennesker, der er on the ground og vurderer situationen, de blev pillet ud af flygtningenævnet. Det har vi stemt imod. Man permanent gør en lov. Det var jo jer, der gjorde loven midlertidig under Helle Thorning. I blev advaret dengang af NGO'er om at lave en lovgivning, der bliver gjort midlertidig. Særligt for flygtninge. Det er helt rigtigt. Vi behøver ikke diskutere det. Det er helt rigtigt. Ja, altså det er helt rigtigt. Ja, I blev advaret af NGO'er om at lave en lovgivning, der er midlertidig, fordi flygtninge har også brug for stabilitet og slå rødder osv. I blev advaret om det, alligevel gjorde I det. Nu vil I så have rullet lovgivning tilbage. Det har ikke lykkes jer at rulle lovgivningen tilbage. Så vi står faktisk med en stor gruppe af særligt piger og kvinder, der bliver ramt af den lovgivning, som bliver taget ud af deres velfungerende liv og placeret i udrejsecenter, fordi de skal sendes tilbage til Syrien. Er det radikal politik? Nej, det er jo også derfor, vi gerne vil lave det om, fordi flygtningenævnets sammensætning er som sagt, den har ændret sig, fordi nogle andre partier, et andet flertal har ændret den sammensætning. De kvinder, dem har vi hårdt brug for, hvis det er, man ser med økonombrillerne. De kvinder har brug for beskyttelse, hvis man ser med de humanistiske briller. Altså der er jo al argumentation for, at de ikke skal sendes til Syrien, og 70% af sagerne, de bliver omgjort. Altså det tyder jo på, når 70% af sagerne bliver omgjort, det er jo for mig at se et lysende, klokkeklart signal om, at her er noget galt. Danmark som en af de eneste tilbage.
Jamen det er jo fordi, vi sidder med 14 mandater, og det kræver simpelthen 90 at få lavet det om. Socialdemokraterne vil ikke lave det om indtil for ganske nyligt, hvor de faktisk er begyndt at åbne op for det, og derfor så er det jo også en krog, man skal huske at holde dem op på den anden side af valget. Men har Socialdemokraterne så ført radikal politik, eller har radikale lagt deres mandater ind til socialdemokratisk politik? Jeg forstår godt spørgsmålet. Så på det her område, nej, så har vi jo ikke vundet den kamp. Den armlægning, den har vi ikke vundet. Men hvis du spørger mig, om det er lykkedes at fjerne et etnicitetskrav i profileringsværktøjet i beskæftigelsescentrene, noget som der sikkert ikke er særlig mange, der har hørt om, men når du som etnisk minoritet bliver ledig, træder ind i et jobcenter, så bliver du vurderet som langtidsledig på grund af din etnicitet. Hvis du spørger om Socialdemokratiet, de havde lyst til at fjerne det der etnicitetskriterium i profileringsværktøjet, så er svaret nej. Men hvem vandt den armlægning? Det gjorde vi. Kom børnene fra Sjælsmark? Kom de ud af Sjælsmark? Det var ikke noget med Socialdemokraternes gode vilje. Den vandt vi. Flygtninge i beskæftigelse, hvis de mistede deres opholdsgrundlag, men er i beskæftigelse, får de så mulighed for at komme over på et andet opholdsgrundlag. Det vil Socialdemokraterne ikke have. Den vandt vi. Så på den måde, jeg kan jo sagtens fremhæve alle de ting, som vi lykkedes med, som jeg også personligt har en aktie i, fordi jeg har siddet i forhandlingslokalet og bidt mig fast til bordkanten, og når der så har været aftaleudkast, der er delt rundt, så har jeg sagt, nej, den vil jeg stadigvæk ikke godkende. Men der kommer jeg bare ikke igennem hele vejen rundt. Ikke endnu i hvert fald. Så skal vi over til spørgsmålet omkring modtagelsescenter i Afrika. Fordi nu er det jo sådan, at der ikke kun er flygtninge fra Afrika, og et afrikansk land, ikke, altså Rwanda for eksempel, ikke nødvendigvis er nærområde for de flygtninge, der kommer fra Syrien, fra Afghanistan, fra andre lande, som vi også modtager i dag. Hvordan kan radikale gå ind for, eller være åbne overfor, et modtagelsescenter i et afrikansk land, blot der kommer et EU-stempel på? Jamen det skal heller ikke gælde flygtninge fra områder, der ikke er nærområder. Altså det vil være et center, som gjorde sig gældende for, hvis det ligger i et nordafrikansk land, og der kommer flygtninge fra Afrika på grund af for eksempel klimakrisen. Der ser jo ud til, at der kommer til at komme desværre rigtig mange klimaflygtninge. I den situation giver det mening. Giver det mening, at afghanere skal en tur forbi Afrika? Not so much. Giver det mening, at syrere eller andre fra Mellemøsten skal et smut forbi Afrika? Heller ikke. Og desuden så er det jo mere på det principielle plan, at sådan et center, det vil give mening. For mig så, jeg er meget sådan praksispolitiker, sådan håndværk og politiker. Jeg kan slet ikke se det for mig. Jeg kan slet ikke se det for mig. Jamen selv hvis det skulle være symbolpolitik, så sender det jo et signal omkring, hvor man står rent politisk, også på det principielle plan. Og er det ikke vigtigt for radikale Venstre, og så bare markere klart og tydeligt, at vi ikke sender vores problemer til Afrika? Jo, præcis. Jo, er du sindssygt. Altså, hvad vi har her i Danmark af flygtninge, skal ikke deporteres til Afrika. Altså, nu har jeg jo siddet som retsordfører, nævnte jeg også, og de forhandlinger, vi har haft om kriminalforsorgen for eksempel, der var justitsministeren jo, fik den fantastiske idé, og fantastisk det er i, nu skal jeg lige se, gåseøjne, ikke? At udvisningsdømte, de skulle til Kosovo og afsone deres dom, og når de så afsonede dom i Kosovo, så kan de så blive sendt til deres hjemland. Og den aftale, den er vi ikke med i. Og igen, altså et forhandlingsforløb, hvor jeg har bidt mig fast i bordkanten for, at vi ikke skal deportere vores problem. Og her taler jeg faktisk om et problem. Jeg synes ikke, flygtninge er et problem, men kriminelle, det er et problem. At deportere vores problemer til Kosovo, et land, som ikke nødvendigvis heller overholder menneskerettighederne, og dem synes jeg jo, det gælder også for kriminelle. Det kunne jeg ikke være med til. Jeg kunne heller ikke rykke det. Altså jeg kunne ikke flytte Socialdemokratiet og Konservative på det spørgsmål. Så det er jo endt med at blive en aftale, men uden radikale Venstres mandater. Så det er bare for at sige, for mig at se, så er der nogle paralleller. Der er nogle partier, der gerne vil deportere dem, de ikke kan lide, til andre lande. Der står jeg ikke. Men Samira, hvor går grænsen for de radikale Venstre? Altså nu
siger du jo også, at du erkender også, at der har været en skærpet lovgivning omkring udlændingepolitik. Den er blevet skærpet under en socialdemokratisk regering. De har kørt en partis regering, men de har trods alt gjort det med radikale mandater. Hvornår er nok for de radikale, og hvornår slår man fod ned og siger, vi hvad, til Mette Frederiksen, vi ønsker faktisk ikke at støtte det her mere. Fordi nu står vi jo faktisk og åben for en midterregering, som kan blive endnu værre på udlændingeområdet. Og det bekymrer mange af vælgerne. Ja, altså det handler jo om det politiske indhold, og det var nok ikke mange, der havde forestillet sig, inklusiv mig selv, at vi kunne få en socialdemokratisk regering med ombord på en handlingsplan mod racisme. Det var noget, som jeg selv havde med til finanslovsforhandlingerne, og jeg fik et rungende nej. Og så kunne jeg jo vælge at gå hjem og bare sige, nå, det var det. Men jeg kom tilbage året efter. Det er det, jeg spurgte om, Samia. Det jeg spurgte om, hvornår er nok for de radikale? For I har trods alt lagt mandater til en skærpelse, blandt andet, lad os bare nævne statsborgerskabsreglerne. Der er kommet flere skærpelser. Altså, man siger jo, at vi ønsker at køre en fair udlændingepolitik, og ikke en skør udlændingepolitik. Men jeg tror, samtlige partier i dag, med undtagelse af få, der kan pege på, at den udlændingelov, der bliver ført, den er skør. Men de skærpelser, der er kommet under den socialdemokratiske regering, er jo kommet med radikale mandater. Så hvornår er nok for de radikale? Hvornår vil man slå fod ned og sige, ved I hvad, det lægger vi simpelthen ikke mandaterne til. Hvor går grænsen? Jamen, jeg synes, du begår en fejlslutning, når du siger det med radikale mandater, fordi så skulle vi jo have stemt for. Vi har jo ikke stemt for. Du har ret i, at vi ikke har væltet regeringen, hvis det er det, du tænker på. Vi har ikke væltet regeringen. I træk ikke støtten til Mette Frederiksen. Nej, vi har ikke væltet regeringen, det er rigtigt. Men vi har ikke lagt mandater til en stramning på statsborgerskabsreglerne. Tværtimod har vi jo fremlagt beslutningsforslag om, at det skulle blive nemmere i steppet før statsborgerskab, nemlig på permanent ophold. Og den armlægning har vi ikke vundet. Men jeg synes også bare, altså nu spørger du, hvornår er nok? Det er vel egentlig det, der er spørgsmålet. Og igen, det er jo en konkret vurdering. Hvis det er, at tingene rykker sig i en bedre retning, skal man så trække stikket? Eller skal man sige ja tak til de positive ryg, der kommer, og så blive ved og tage kampen for, at det rykker sig yderligere. Jeg vil ønske, at mit arbejde var færdigt her efter 3,5 år, så jeg bare kunne slappe af og lade andre overtage, men jeg er slet ikke i mål, desværre. Jeg vil ønske, at man på 3,5 år kunne have ændret det hele, men jeg bliver også nødt til at holde fast i de forbedringer, der er, fordi jeg er med på, at der er sådan en spin situation om, at jamen, radikale venstre har bare siddet og sovet i timen, og det er derfor, jeg faktisk bliver ved med at fremhæve nogle af de ting, som det er lykkedes, men som ikke tager nogen forsider. Altså, når jeg har siddet i forhandlingslokalet og lykkedes med, at opholdskravet for dagpenge, det nu er annulleret. Det var ikke det, der ramte forsiden af Ekstrabladet. Eller handlingsplanen mod racisme, som jeg selv sad og forhandlede. Den rammer ikke forsiden, men der sker nogle positive ryg. Men i forhold til det, mennesker bliver ramt på, for eksempel de danske børn, der sidder i lejrene i Syrien, og faktisk deres situation er ekstremt kritisk. Vi taler om danske børn, der er overladt til lejre i Syrien. Altså vi taler om menneskeskæbner, vi taler om folk, der er danske statsborgere. Det går ud over mennesker, og så også når vi taler om de flygtninge, der kommer fra Syrien, som ikke kan få permanent opholdstilladelse. Oftest piger og kvinder, der bliver sendt til udrejsecenter. De bliver taget ud af deres skole, de bliver taget ud af deres velfungerende liv, og placeret til passivitet, til ødelæggelse, til PTSD i asylcentrene. Altså, det er jo menneskelige skæbner. Hvornår slår radikale fod ned og så siger, det her det er faktisk så drastisk, det der sker her, at vi bliver nødt til at sige til Mette Frederiksen, det må du ikke. Hvis du havde givet mig valget mellem, om jeg vil hjælpe 0 børn fra Syrien, eller om jeg vil hjælpe 14 børn, så hjælper jeg de 14 børn. Og der er 19 i alt. Det bliver jeg nødt til at sige, fordi jeg har det inderligt skidt med, at der sidder 5 børn i Syrien, danske børn, i livsfarlige lejre.
og vi sender læger derned. Jeg sidder i nogle fora, hvor vi får fortrolig information om, hvordan de har det. De har det ikke godt. Og det har jeg det skidt med. Selvfølgelig har jeg det. Men hvis du spørger mig, om jeg helst vil have, at der skulle sidde 5 børn eller 19 børn i Syrien, så vil jeg altså helst have haft de 14 hjem. Men spørgsmålet er, Samia, om vi skal have alle børn med hjem, om vi skal have alle 19 børn med hjem, eller om Mette Frederiksen skal fortsætte som statsminister. Det er jo det, spørgsmålet er. Nej, det var ikke det. Altså, når du sidder konkret med de sager, altså, når du sidder helt konkret med dem, så får du valget mellem at tage 14 børn hjem, eller slet ikke at tage nogen hjem. Og det er jo et meget konkret valg. Altså, det er 14 børns skæbner, du har i dit liv, og du har mulighed for at redde dem. Og det er jo den samme logik over for nogle af de særlove, der også er blevet lavet, som der også blev udvist kritik for. Var der nogen grund til at lave særlovgivning for ukrainske flygtninge, hvis reglerne havde været gode? Nej, det var der ikke. Men når nu vi havde muligheden for at redde nogle af de flygtninge, der var fra Ukraine, skulle vi så sige ja til dem, eller lade dem i stikken? Og det er dilemmaet. Der kan spørgsmålet også være, er I ambitiøse nok, som jeg? Ja, se, det synes jeg er en rimelig måde at stille det op på, i forhold til, sætter vi barren højt nok? Fordi jo højere man sætter barren, jamen jo højere kan man måske nå. Og det er i hvert fald en læring fra, nu er det jo min første periode i Folketinget, men det er i hvert fald en klokkeklar læring for mig, at når du forhandler med socialdemokrater i det her tilfælde, så får du ikke mere, end der ligesom står sort på hvidt i en aftale. Så hvis du har en forståelse af, at en aftale, den måske gælder, lad os sige 10 mere mennesker, og socialdemokrater har en forståelse af, at jamen, det gælder kun, 5, så er det, der står sort på hvidt i en aftaletekst, det er det, der gælder. Og derfor så er det hammervigtigt, at de ambitioner, man har, de forventninger, man har, de skal ned på skrift, ned på et aftalepapir. Og det er en læring. Så det har I ikke været gode nok til? Det mener jeg ikke, nej. Fordi hvis nu, at der i forståelsespapiret havde stået, at alle børn skulle hjem fra Syrien, så havde situationen nok været anderledes i dag. Eller også havde der slet ikke været noget forståelsespapir, slet ikke været nogen regering. Altså sådan, du ved, pointen er, at hvis tingene havde stået i forståelsespapiret fra starten af, det er jo det, der er blevet indført. Det, der stod i forståelsespapiret. Så der er ikke blevet forhandlet meget undervejs. Og det er det, der er forskellen der. Tak for det svar, Samia. Er du klar til et spørgsmål fra medlemmerne? Ja, det kan du. For de fylder virkelig meget herinde. Jeg starter bare fra en ende af, fordi nu tænker jeg, at der skal være plads til dem, så du også kan nå at komme hjem. Vi starter bare med den første. Og grunden til, at det er Ramzias ansigt, der dukker op, det er, fordi hun har samlet dem for os, sådan så hun husker at skrive, hvem der er, der stiller spørgsmålene. Der bliver stillet spørgsmål fra Mohammed Dahan, som spørger: som du nok har bemærket, virker det ikke sådan ud til, at Radikale Venstre får en stor opbakning fra minoritetsborgerne. Hvad skyldes det, tænker du, altså ifølge dig selv? Jamen tak for spørgsmålet, Mohammed. Jeg er ret overbevist om, at det er fordi, vi knokler en vis legemsdel ud af bukserne og glemmer at tage sejrene hjem. Altså jeg prøver her at sidde og remse nogle sejre op, og jeg bliver afbrudt af smart hele tiden. Og det er nogle sejre, som jeg i dag prøver at fortælle om, men som jeg måske løbende ikke har været særlig god til at fortælle om. Det kan jeg jo skrive ind i kommentarsporet senere hen. Og så handler det om, at når man tager indflydelse, tager magt, så vil der være rigtig mange forventninger, og også flere end hvad 14 mandater kan levere på. Altså når politikerne har været her og synes, at jeg har været for skrab, så har jeg lykkes med min mission, som jeg så... Nemlig. Det tager jeg lidt som en... Jamen det var et kompliment, Asma, det var et kompliment. Det var godt. Vi tager lige et spørgsmål mere. Det er fra Rahil Mahmoud, som spørger: hvordan kan du forsvare, at Radikale vil have en regering over midten med dem, som vil stramme udlændingepolitikken endnu mere? Tak for spørgsmålet, Rahil.
Jamen, jeg vil ikke have en regering, eller Radikale vil ikke have en regering hen over midten for enhver pris. Det handler om det politiske. Så hvis en regering hen over midten er ligeglad med, at landbruget skal nedbringe CO2-udslippet, så kan det være lige meget. Hvis en regering hen over midten er ligeglad med, at vi skal investere i uddannelse eller børn og unges mistrivsel, så kan det være lige meget. Og hvis en regering hen over midten har tænkt sig at stramme udlændingepolitikken, så den bliver endnu mere skør, så kan det også være lige meget. Så det handler om det politiske indhold. Godt. Så tager vi et mere, der hedder handicappolitikken og sigte med forbedringer. Det er Kumail John, som stiller det spørgsmål. Og det er et spørgsmål, som jeg er vildt glad for at få. Tak, Kumail. Det handler jo netop om mennesker med handicap og deres muligheder. Noget, som jeg har beskæftiget mig rigtig meget med som beskæftigelsesordfører, fordi vi har et arbejdsmarked, der lige nu ikke er åbent nok over for mennesker med handicap, ikke er rummeligt nok. Og jeg har virkelig god dialog med Danske Handicaporganisationer og Torkild Olesen derfra. Vi skal også ud og besøge en virksomhed her i næste uge. Og der kan jeg pege på nogle meget konkrete forbedringer, særligt under corona, hvor mennesker med handicap blev negligeret og glemt, og deres pårørende blev glemt. Der lykkedes det at få sikret nogle helt konkrete forbedringer om, at man selvfølgelig skulle kunne blive hjemme og modtage tabt arbejdsfortjeneste, fordi man simpelthen var i risikozonen som menneske med handicap, eller som pårørende, der kunne risikere at tage smitten med hjem til den person, der har et handicap derhjemme. Så fint. Nu er det sådan, at der er rigtig mange spørgsmål, som jeg så vil klart anbefale dig, når vi er færdige med liven, på et tidspunkt, hvor du har tid, og gå ind og svare på dem skriftligt, fordi jeg vil gøre mit også for at overholde den tid, du har lagt, som hedder 40 minutter alt i alt, og vi har 1 minut tilbage. Men lad os bare tage et par flere, hvis det er. Er du klar til det? Lad os gøre det. Så gør vi det. Der er et her, der hedder, har I tænkt jer at gøre noget ved, at man som muslim og dansk statsborger bliver omtalt og opgjort statistisk som indvandrere og efterkommer fra ikke-vestlige lande? De fleste racistiske love, forslag til lovgivning og statistikker kan kun lade sig gøre, fordi man inddeler danske borgere i etniske danskere, og så os andre i gåseøjne. Det gælder lige fra ghettoloven, forslaget om lukningen af muslimske friskoler, til kriminalitetsstatistikker osv. Hvornår og hvor langt skal vi hen, før man bliver, og du kan ikke se, at det resterende kan jeg se her. Jeg forstår spørgsmålet, vil jeg sige. Vi tager det. Jeg forstår pointen her. Jeg synes, det er fint, at vi har en opgørelse over flygtninge, og vi har en opgørelse over indvandrere, men lige så snart vi kommer til efterkommere, så synes jeg, den er lidt svær, fordi efterkommere, det er jo nogen, som er født og opvokset i Danmark, og dermed rundet af den danske folkeskole, og hvorfor skulle man så have sådan en særskilt kategori i statistikken? Og det er jo rigtigt nok, som der bliver skrevet her. Jeg kan ikke lige se, hvem afsenderen på spørgsmålet er. Ejla. Det er jo Ejla. Men det er jo rigtigt nok, som Ejla skriver, at det her, det er statistik, der bliver brugt, når det er, man laver noget lovgivning. Men det er jo så heldigvis også den statistik, man kan bruge, når man skal tilbagevise nogle ting. Altså netop fordi, at man kan pege på efterkommere fra ikke-vestlige lande og zoome ind på kvinderne. Det er jo derfor, jeg kan sige, at kvinderne med etnisk minoritetsbaggrund klarer sig vildt godt på uddannelserne. Så det kan bruges begge veje, men jeg synes, vi skal have data. Jeg synes ikke, vi skal misbruge data. Godt. Så er der lige et par kommentarer. Dem springer jeg faktisk bare lige over. Der bliver debatteret lidt med hinanden, kan jeg se inde på kommentarfeltet. Så er der et spørgsmål her, der hedder: Samir, hvilken målgruppe i Danmark taler du til? Hvad siger du til, Mette Frederiksen har brugt 18 milliarder kroner til Ukraine? En krig, som ikke er Danmarks. Hvad er din holdning til det? Hvad mener du med, ukrainske flygtninge har fået opholdstilladelse med det samme, da de kom til Danmark, en bolig? Altså de særregler og særlovgivning, der er blevet givet til ukrainer. Og så hvorfor har Danmark hejst ukrainsk flag så længe, og hvorfor ikke Palæstina og Iraks osv.? Lad os starte med at dele det op. Ja. Hvordan har du det med, at man har givet 18 milliarder kroner til den ukrainske krig? Det har man heller ikke. Vi bruger 18 milliarder kroner i det, der hedder forsvarsforliget på at opretholde det danske forsvar, og der var det radikale rolle ind i det, det var også at sikre, at det handlede om sikkerhed
og om energiuafhængighed. Altså så det er ikke 18 milliarder kroner, der er sendt til Ukraine, det er 18 milliarder kroner, der kommer til at blive brugt på cybersikkerhed, på at vi kan lave grøn omstilling, så vi ikke skal være afhængige af russisk gas, som jo desværre er et kæmpe problem lige nu, men jo også til, at Danmark vil kunne forsvare sig selv, hvis det skulle komme dertil. Men det er altså ikke 18 milliarder kroner til Ukraine. Så men lad os lige blive lidt ved den, fordi er der ikke også nogle danske penge, der er gået til krigen i Ukraine? Jo, kan du afvise det er der. Det er der. Okay. Jeg tror mere, altså hvordan har du det med, at vi bruger danske midler, danske penge, til at involvere os i krigen i Ukraine? Jamen, der er sendt våben til Ukraine og mandskab, ikke ind i Ukraine, men op omkring grænsen, fordi det danske forsvar er simpelthen noget af det bedste, man har. Og det synes jeg er meget fint. Altså, det er en krig, der foregår på europæisk jord, og sådan som der er rigtig mange, der gerne vil have, at nærområderne sikrer de krige, der foregår i, altså kunne man ikke få Saudi-Arabien på banen, når der sker et eller andet i Mellemøsten. På samme måde skal Danmark selvfølgelig også tage ansvar, både for flygtninge og for den krig, der føres, når det er vores nærområde, vores baghave. Men vi er jo involveret decideret i krig en gang til. Ja, det er jo det desværre en angrebskrig fra Rusland. Altså det er jo ikke sådan så, at Danmark at det danske folketing har siddet og besluttet sig for, at nu skal vi invadere Rusland. Altså det er jo Rusland, der har truffet en beslutning om at træde ind på ukrainsk jord. Men nu deltager Danmark aktivt i krigen ved at sende våben til Ukraine, og ved at sætte nogle, ja, det er det, vi er enige om, ikke? Godt. Jo, det. Så er der det der med særloven. Den ukrainske særlov, den stemte I jo for i Radikale Venstre. Den gælder jo ikke alle andre flygtninge. Hvorfor har I ikke fået dem med? Jamen, hvis som sagt tidligere her i udsendelsen, hvis vi havde haft en lovgivning, der var på plads, så var der ikke grund til at lave særlov til ukrainerne. Men når nu der kom nogle flygtninge fra Ukraine, og vi fik muligheden for et flertal, så skal vi selvfølgelig stemme for det. Men jeg vil sige til det spørgsmål der, altså det her med årskort og forlystelser og lejelandstilbud til ukrainer, det er jo nogle foreninger, eller virksomheder, der har besluttet det. Det synes jeg da også var noget underligt noget. Og hvorfor kunne man ikke sige flygtninge generelt igen? Det er jo det samme som inde i Folketinget. Hvorfor kunne vi ikke have lavet lovgivning flygtninge generelt? Der var ikke flertal, desværre. Men når I er med til at stemme for sådan en lovgivning, som jeg er ikke også med til at blåstemple, at det her det er okay at lave særlovgivninger, faktisk parallellovgivninger? Nej, fordi jeg synes egentlig, det er samme situation, som da vi talte omkring børnene i Syrien. Altså vil man være med til at forbedre det for nogen, hvis alternativet er, at du slet ikke forbedrer for nogen? Ja, eller alternativet kunne jo også være at slå foden ned. Jamen, så vil der heller ikke ske noget. Det ved vi jo faktisk reelt ikke. Altså er spørgsmålet så igen, at de radikale ikke har været ambitiøse nok? Nej, ikke lige på det her spørgsmål, fordi da det var, vi skrev forståelsespapir, der anede vi ikke, at Rusland ville invadere Ukraine. Så her synes jeg ikke, at man kan sige, at vi burde have skrevet noget i forståelsespapiret om det. Men altså, Folketinget opererer efter, hvem der har 90 mandater til at gøre noget. Vi lavede jo heldigvis også særlovgivning for de afghanere, der kom til Danmark i forbindelse med Afghanistans fald til Taliban. Jeg er ikke fan af særlovgivning. Jeg gad godt, at vi havde en bred lovgivning, der galt for alle, og hvor vi ligesom har nogle faste kriterier, og så er det uanset, om du kommer fra Afghanistan eller Ukraine, men hvis du har hvis du er flygtning og har et beskyttelsesbehov, jamen så skal du selvfølgelig have det. Så tager vi det sidste spørgsmål i spørgsmålet. Hvorfor har Danmark hejst det ukrainske flag så længe, og hvorfor må vi ikke hejse Palæstina eller Iraks flag? Ja, jamen det synes jeg egentlig er et udmærket spørgsmål. Det tror jeg ikke, jeg kan svare på andet end, at der er nok nogen, der føler sig mere forbundet til
Ukraine, fordi det ligger på en eller anden måde kulturelt tættere på, men omvendt, hvis du måler i afstand, så er der altså samme afstand til Ukraine som til Syrien. Altså det er ikke... Altså det er ikke noget, jeg har siddet aktivt og sagt, nu gør vi det her, ikke det her. Men må jeg lige nævne omkring Palæstina, bare lige fordi den lige kom op. Altså det er jo mig og mine små sejre her, fordi jeg bare har lyst til at flage dem. Det er den med passet, Samia. Den har det er nemlig den med passet. Det må du godt nævne. Og den synes jeg er rigtig vigtig, selvom at, altså jeg går ikke særlig meget op i symbolpolitik, men når man åbner sit pas, og man er født i Palæstina, Gaza, Øst-Jerusalem eller på Vestbredden, så har der indtil nu stået, at du er født i Israel eller i Mellemøsten. Og det er en lille lovændring, men jeg er ret sikker på, at hvis man er født i Palæstina, så har man ikke lyst til, at der skal stå, at man er født i Israel i ens pas. Og det er lavet om nu, sådan så at alle dem, der er født i Palæstina, og de fornyer deres pas, så kan de faktisk få skrevet deres rigtige fødested ind. En lille, men jeg synes, det er en vigtig sejr. Så er der et spørgsmål her omkring energikrisen. Hvordan kommer vi bedst igennem den nuværende energikrise og potentiel recession? Det er Heider, der stiller det spørgsmål. Godt spørgsmål, Heider. Vi har lige nu en energikrise, og vi har den krise, fordi vi er afhængige af russisk gas. Og den krise, som der desværre er opstået nu, den skal vi jo bruge til at accelerere den grønne omstilling. Så det vi rigtig gerne vil i Radikale Venstre, det er at komme væk fra gas og over på fjernvarme. Vi skal have nogle varmepumper ud, så vi hurtigst muligt kommer igennem den her grønne omstilling. Hvis vi havde investeret i grøn omstilling for 10 år siden, for 15 år siden, så havde vi ikke stået i den her afhængighedssituation lige nu. Og derfor så tror jeg, at, og nu hænger det jo netop også sammen med potentiel recession, som Heider skriver, jeg tror dels, vi skal bruge krisen her til en grøn omstilling, men vi er også nødt til at acceptere, at vi skal spare. Altså vi kan ikke bare fortsætte med at leve, som vi altid har levet, og så tro, at det går over af sig selv. Vi skal have sådan en omfattende energispareplan i det offentlige, stat, kommune, regioner, og ikke mindst også i virksomheder. Fordi det er sådan, man ligesom kommer igennem det her. Men når man ser på undersøgelser, så kan vi se, at den utrygheden blandt befolkningen, den er ret stor. Men ser du på forbruget, så er det det samme. Og det vidner jo om, at man ikke er villig til at omlægge sin livsstil og spare. Men det er vi nødt til at gøre, og der skal vi som offentlighed gå forrest. Så de offentlige bygninger, for eksempel, og kommunale bygninger. Så med andre ord, så skal forbruget ned. Det er faktisk det, du siger. Ja, og det gælder sådan set også, altså jeg synes, vi skal have sådan et forbrugsmål faktisk, for hvor meget vi som samfund kan forbruge, og hvor det har også en betydning for vores CO2-aftryk rundt om i verden, at vi får nedbragt vores forbrug. Må jeg sige tilknytning til det her spørgsmål? Ja, det er et vigtigt spørgsmål. Nå, men det var faktisk, altså jeg synes faktisk, jeg har svaret på spørgsmålet, men det er bare en lille ting, som slår mig, når jeg netop får det her spørgsmål, det er, at altså jeg synes, det er mega fedt at få sådan et spørgsmål fra Heider, der handler om energikrise og recession. Jeg ved godt, at vi er i gruppen muslimer til stemmeboksene, og mange her har etnisk minoritetsbaggrund. Men når der er politikere bredt set, der tænker, at etniske minoriteter og muslimer alene interesserer sig for politik, der har med integration, flygtninge osv. at gøre, så tror jeg faktisk, man taler ned til den yngre generation af etniske minoriteter, fordi udfordringerne er jo, er der pædagoger nok til vores børn i institutionen? Hvordan kommer vi igennem en energikrise? Kommer der krig på dansk jord på et tidspunkt? Altså alle de bekymringer, som man har som etnisk dansk, det er jo også dem, man har som etnisk minoritet i det her samfund. Og derfor glæder det mig, at vi også kan tale om de her ting, ligesom Kumails spørgsmål tidligere omkring handicappolitik. Det er jo det, vi også har på hjerte, og også optager os og bekymrer os om. Så tager vi et sidste spørgsmål, Samia. Ja. Og det hedder, hvorfor presser Mette Frederiksen ud i et valg for alligevel at pege på hende igen som statsminister? Og det er Amina, der stiller det spørgsmål. Det er et rigtig godt spørgsmål også, Amina.
Det handler om, at det vi var utilfredse med ved Mette Frederiksen, det var, at hun sad i spidsen for en etpartiregering. Altså regeringen bestod af Socialdemokratiet. That's it. Det vi har sagt nu, det er, at vi kan godt pege på Mette Frederiksen igen, hvis det bliver en flerpartiregering. Fordi man skal vide om de her regeringsudvalg, at der er det, der hedder et koordinationsudvalg, hvor de vigtigste ministre i en regering mødes og aftaler, altså lægger linjen for politikken. Og hvis der er i det koordinationsudvalg, hvor statsministeren sidder for bordenden, der kun sidder socialdemokratiske ministre, og statsministeren får en eller anden skør idé, så er det nok ikke særlig mange socialdemokratiske ministre, der siger, hov, det er jeg ikke enig med dig i. Men hvis nu der sad lad os sige en radikal minister med rundt om det bord, eller en minister fra et andet parti rundt om det bord, så vil man nok udfordre den siddende statsminister og sige, hov, er du nu sikker på, det er den vej, vi skal gå? Og her kunne jeg jo så pege på for eksempel skandalen omkring mink. Ja, men hvorfor nu, Samia? Hvorfor nu? Fordi hun har jo siddet i et etpartisregering i 3 år. På grund af den alvorlige kritik, der kom fra Mink-kommissionen, en granskningskommission, der arbejdede i 1 år og leverede en 1500 sider lang rapport, der sagde, at det her, det er alvorligt, og det er jo, konklusionen var, at det kunne ske, fordi der ikke blev stillet de spørgsmål, der burde blive stillet. Men hvorfor siger radikale så ikke, ligesom nogle af de andre højfløjspartier, at der skal udarbejdes en advokatundersøgelse? Jamen, vi er ikke interesseret i en advokatvurdering, fordi der ikke er juridisk grundlag for det. De 1500 sider plus, som Mink-kommissionen lagde frem, dem har vi tykket grundigt igennem, og vi har haft juridiske eksperter til at kigge dem igennem. Vi har haft et dialog og spørgerunder med de juridiske eksperter. Alle peger enslydende på, der er ikke noget juridisk at komme efter. Men derfor kan der jo godt være noget politisk at komme efter. Og det politiske konsekvens, det blev, Mette Frederiksen kan ikke sidde på statsministerposten i en regering, der kun består af socialdemokrater. Fordi så er det bare et heppekor. Ja, men er det ikke afhængigt af de advokater, man spørger? Fordi der er også advokater, der peger i en anden retning. De siger, at der godt kan være grundlag for, at der er noget at komme efter. Så er det er advokater, der er betalt af Nye Borgerlige. Jamen, så kan man jo sige, at Mink-rapporten var alvorlig nok til, at I vil vælte Mette Frederiksen, men ikke alvorlig nok til, at I vil have en advokatundersøgelse. Nej, sådan kan du ikke stille det op. Når der ikke er noget juridisk grundlag, så er der jo ikke nogen grund til... Det ved vi jo først, når der har været en advokatundersøgelse. Så ved vi jo, hvad der ligger til grund. Om der har været brud på noget lovgivning, eksempelvis ligesom vi så med sagen med Inger Støjberg. Nej, fordi i Inger Støjbergs tilfælde, så var der en grundig kommission, ligesom der her under Mink, der har også siddet en Mink-kommission og tykket tingene grundigt igennem. I Inger Støjbergs tilfælde, så var konklusionen klokkeklar. Hun har brudt loven med forsæt. Altså hun har fået at vide stop, og så har hun sagt, jeg gør det alligevel. Det var konklusionen derfra. Konklusionen på denne her rapport, det er, at der ikke har været forsæt. Det vil sige, at det har ikke været bevidst handling. Og dermed er der ikke noget juridisk at komme efter. Men politisk, så er der den konsekvens, at Mette Frederiksen skulle ikke have lov til at sidde som statsminister i en regering, hvor der kun var socialdemokratiske ministre. Vi er nødt til at have nogle kritiske røster med ind i sådan en regering, som kan stille de spørgsmål, der handler om, altså hvorfor skal vi alle sammen løbe i den retning, bare fordi du siger det? Kunne det være, at vi skulle bare løbe lidt i den anden retning, eller gøre tingene lidt anderledes? Er det fordi radikale sigter efter ministerposter? Altså jeg tror, at en regering, hvor radikale er med, er en bedre regering end en regering, hvor radikale ikke er med. Altså jeg er radikal, selvfølgelig skal jeg jo svare det. Men nej, det handler ikke om ministerposter, det handler om principper. Og et princip om, at man som statsminister og regering har lavet så grove og alvorlige fejl, det skal også straffes, og det bliver straffet med, at de kan ikke få lov at fortsætte. Men I vil gerne ind i en regering til efter valget? En midterregering?
lad os nu se. Som sagt, altså, så er det politiske indhold, det kommer an på. Hvis en midterregering er ligeglad med klima, uddannelse, beskæftigelse osv., så er vi ikke interesseret i den regering. Nej, men hvad så, hvis en midterregering er ligeglad med udlændingepolitikken? Den skal stå, som den står præcis i dag. Hvordan har det tror jeg ikke, vi vil kunne leve med. Altså, fordi der er en række ting, som skal forbedres. Vi er kommet et stykke af vejen, men jeg tænker for eksempel reglerne for de syriske kvinder, som vi har været inde på, vil være noget, der skulle kigges på. For eksempel reglerne omkring de danske statsborgere, der er nødt til at bruge Malmø-finten og bo i udlandet, for overhovedet at få lov til at komme tilbage og bo i Danmark med deres ægtefæller og børn. Det er noget, der skal kigges på. Vi har talt en del omkring de sidste danske børn i Syrien, som jeg jo ikke betragter som udlændingepolitik, men retspolitik, ikke? Fordi det er jo danske statsborgere. Men status quo, det er for uholdbart. De her 3 områder, Samira Nawa, og lad det være afslutningen i dag. De her 3 områder, er det et krav til en ny regering, hvis radikale skal være med i en ny regering i midten? Vil det være et krav, I tager med? Nej, det vil det ikke være. Altså, er det så valgflæsk? Er det valgflæsk, det du slår mig ud nu så? Nej. Altså, jeg bliver da nødt til at fortælle dig, hvad det er, jeg er optaget af. Men hvis det der så sker, det er, at du kommer igen her om et år og siger, hov, du lovede. Altså, jeg kan jo ikke love mere, end hvad mine mandater kan række, og jeg får aldrig, uanset hvor meget jeg fantaserer og drømmer om det, aldrig 90 mandater med Radikale Venstre. Det er heller ikke det, jeg siger. Jeg siger, at det er krav til at indgå i en ny regering i midten. At de her 3 områder, som du frivilligt valgte at komme ind på, krav, du vil tage med til en ny regering, for at de radikale vil være med i en ny regering. Men nej, og grund til at jeg siger nej, det er, at hvad nu hvis man inde i det der forhandlingsrum omkring et regeringsgrundlag siger, nej, Radikale Venstre, det der med de syriske kvinder, det nægter vi simpelthen, men I kan få noget på permanent opholdstilladelse og statsborgerskab. Altså, eller ingenting på udlændingeområdet. Altså, jamen, det har jeg jo fortalt dig. Det kan jo også godt være, at I kun får noget på symbolpolitikken, altså, og ikke realpolitikken. Hvad er jeres krav på udlændingeområdet, som I tager med, eller har I ingen krav? Vi har et altafgørende ultimativt krav, og det er, at vi kan ikke hverken gå i regering eller støtte regeringer, der arbejder med den der Rwanda-model. Det er simpelthen decideret ulækkert at ville tage flygtninge fra Danmark og sætte dem på en flyver til et land, hvor man har oplevet, at der er blevet skudt efter flygtninge, der har demonstreret for mere mad. Altså det har vi sat som et ultimativt krav. Det kan jeg godt fortælle dig. Men forbedringer vil vi rigtig gerne have på mange områder, og vi vil knokle med alt den mandatkraft, vi får for at trække i den retning. Men jeg kan ikke sætte noget ultimativt op, fordi det kan ske, vi får noget andet i stedet for. Altså hvis vi får noget på permanent ophold, og ikke på, hvad ved jeg, altså sådan, jeg har ikke lyst til at stille tingene op over for hinanden, men i sidste ende er det jo det, der kommer til at ske. Dit billede er ved at blive lidt sløret, men vi er også ved vejs ende. Jeg siger tusind tak, fordi du stillede op her søndag aften, Samira, og alt held og lykke med resten af valgkampen. Lad os se, hvordan den ender her 1. november. Og for dem, der følger med, I kan faktisk allerede brevstemme fra i morgen, og til og med den 28. oktober, ved at dukke op enten på borgerservice eller hvilken som helst kommune i Danmark vil I kunne brevstemme. Tak for de medlemmer, der fulgte med her i udsendelsen, og så håber jeg, at Samira på et tidspunkt har tid til at svare på de resterende spørgsmål, som dukker op løbende i tråden her i gruppen Muslimerne til stemmeboksene. Jeg siger også mange tak både til dig, Asmar, der har brugt din søndag aften her på at være kritisk journalist, og til dem, der har kigget med og stillet spørgsmål. En opfordring er, at hvis der er nogle spørgsmål, så send en mail eller skriv en besked, fordi det her debatspor, det tror jeg er gået sådan helt rabundus. Jeg skal nok gå ind og kigge på det, men det kan også ske, at jeg overser nogle ting. Så send en mail til mig, og så skal jeg svare så hurtigt jeg kan. Og så håber jeg, at vi ses derude i valgkampen, fordi valgkampe er sjove. Jeg tænker, de både er det for de vælgere, der har en masse spørgsmål og gerne vil grille politikere,
Og så er det også sjovt for mig som politiker at møde og tale med de mennesker, som jeg repræsenterer og har repræsenteret. Det blev det sidste ord. Kan I have det godt alle sammen. God aften, og salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.